Vi har jo dokumenter, vi har bøger, vi har protokoller, kort, videobånd, grammofonplader, vi har kassettebånd, billeder, film. Vi har også andre lidt mere skæve genstande, som for eksempel legetøj. Mit navn er Nikolaj Eberholst, og jeg er stadsarkivar på Gribskov Arkiv. Vi er klar. Det vi gemmer på her er jo vores kommunes og vores allesammens historie. I arkivverdenen så snakker vi ikke så meget om, hvor mange ting man har, men mere hvor mange hyldemeter vi har. Og vi har omkring 2.000 hyldemeter, der lige omkring 2 kilometer, hvis man satte det op i en lang række. Det her det er jo kommunens hukommelse. Det er jo enormt vigtigt, at vi ved, hvor vi kommer fra, for at kunne forstå, hvem vi er blevet i dag, og ligesom dokumentere, hvem vi er som borgere i den her kommune. Vi kan jo i virkeligheden danne os et meget godt billede af, hvordan livet i vores nuværende kommune har været helt tilbage til et sted i 1700-tallet. Der har vi lige omkring 7.000 lokalhistoriske arkiver. Og her i vores samlinger har vi jo også rigtig mange enkelte historier, så når man dykker ned, så vil man jo kunne finde rigtig mange spændende historier fra lokalområdet. Og en af de historier, som vi synes er utrolig spændende, den udspiller sig ud fra Vejby i 1975.